Den kan bare ikke zoome, den her. Så de to, der ikke vinder her, de har sagt tak for en god Kom så! så får vi Flemming. Kom så! Kom så! Og så... Nej! Altså, Asger Ebbebo holder sin ender. Kom så, Flemming! Kom så! Ja, bare skubber ham af! Væk med ham, mand! Bare slap det af. Så kører færre. Kom så! Han kan godt. Giv ham en chance, så han forbi. Hold på! Flemming er altså ham, der ligger bedst på Asger, men det mangler jo for Dennis gennem alternativ. Så der kan ske mange ting. Det gør han ikke endnu. Forsøger altså... Nej. I håber om at beskyde de to fører sidste omgang. Det var vist lidt for oversat til det der, tror jeg. Sidste omgang, tror jeg, fordi nu er Dennis altså helt om at have kontakt med Flemming. Ja, nu tager Asger. Så skal den have det gas nu. Hvorfor er det bare, den gider bare ikke at zoome der? Og så kigger Dennis, og det er noget Asger kan bruge. Dennis går derud med sig. Så er det altså en race, fordi de to førte, de har været i alternativ begge to. Og derfor skal de race til... Han får en anden plads, det er godt, mand. Det er så godt. Flemming, han skal trykke mere stærkt på en stærk pedal. Han vil op og have fat i Asger. Op, så den helt dernede, mand. Kæft, det er ikke nemt at se noget på det her slør nu. Den går sgu ikke så godt nu. Karburetorsprit på, det køler jo også. Men så er der smidt sådan en lort på. Kører den på V-Power? Yes! Nemt, ja, det er også det, den skal køre på, jo. Nå, hvor er det bare lortkvalitet der i forhold til vores andre kameraer. Ja, Så skal vi have Asger ud i sidste omgang, selvfølgelig også Flemming. Sidste omgang, så ind på at lave lidt mere end 100% i nogle sving, hvis han skal... Fuck, man, jeg kom der lige hernede til, det var... Altså, jeg hørte lige, at der var en hjulspænd hernede, så løb jeg bare. Fanden, hvad er det? Jeg skulle filme Flemming. Den sidste finalist til B-finalen. Han begynder sgu da at komme tættere på, gør han ikke? Er det Asger, der slipper på gassen? Ja, ligesom mig. Der er i det heat der. Jeg tror sgu, han skåner den. Jeg ved, han skal køre en hel finale til den. Ja, den har han nu. Og så kan jeg sige, at videre til B-finalen i klasse 1, nummer 189, Asger Ebbebo. Nu så du forruden! Jeg kan næsten ikke se noget.